Verbet werden har flere funktioner. Det anvendes både som hovedverbum og som hjælpeverbum. Som hjælpeverbum danner verden passive sætninger og futurum. Verden i passiv betyder blive, verden i futurum betyder ville. En aktiv sætning er kendetegnet ved, at det grammatiske subjekt er den, der udfører handlingen. I nedenstående aktiv sætning er hunden grammatisk subjekt. Det er hunden, der udfører handlingen. På samme måde er sige grammatisk subjekt, da det er hende, der køber brødet. En passiv sætning er kendetegnet ved, at det ikke er det grammatiske subjekt, der udfører handlingen. I nedenstående passiv sætning er bolden grammatisk subjekt. For at danne passiv sættes verden som hjælpeverbum sammen med perfektum participium af hovedverbet. På dansk kan man danne passiv på to måder, men på tysk kan man kun danne passiv på én måde. Bolden bliver hentet af hunden, eller bolden hentes af hunden, og på tysk das Brot wird gekauft. I hovedsætninger i passiv placeres hjælpeverbet på sætningens anden plads og hovedverbet til sidst i sætningen. I bisætninger placeres hjælpeverbet til sidst efter hovedverbet. Et eksempel på en bisætning er dass das Brot gekauft wurde. Et eksempel på en aktiv sætning på dansk: Tina sender brevet, og på tysk: Tina schickt den Brief. Et eksempel på passiv på dansk: Stykket bliver spillet tit eller spilles tit, og på tysk: Das Stück wird oft gespielt. Futurum bruges til at beskrive fremtidige begivenheder og tilstande. På tysk dannes futurum ved at anvende en nutidsform af verden som hjælpeverbum og et hovedverbum i infinitiv. For eksempel: Matthias wird morgen früh kommen. I hovedsætninger i futurum placeres hjælpeverbet som altid er verden på sætningens anden plads og hovedverbet til sidst i sætningen. I bisætninger placeres verden til sidst efter hovedverbet. Et eksempel på en sætning i futurum: I morgen henter vi Kasper, og på tysk: Morgen werden wir Kasper holen. Man kan også danne passiv futurum, hvor man blander passiv og futurum i en sætning. Kasper hentes i morgen, og på tysk: Kasper wird morgen geholt werden.